Hej, Doc. Ved du, hvilken dag det er i dag? Det er tirsdag. Nej, det er min fødselsdag. Er det rigtigt? Jepper. Okay, hvor gammel bliver du? Jeg bliver sådan 75 år. Hold da op! Ja, det er mange år. Sandt! Har du inviteret nogen? Ja, jeg har inviteret alle mine venner. Åh, fedt! Jeg har hentet en gave til dig! Nej, Doc. Du er ikke min ven. De andre, de er mine venner. Hvad? Vi har været sammen i lang tid. Nej. Eller vi kan godt sige ja, men vi er stadigvæk ikke venner. Vi er bare makker. Og jeg sagde ikke, at jeg henter mine makker med. Jeg sagde, at jeg henter mine venner, og du er ikke min ven. Ej, eller ærligt. Nå, som jeg heller skrevet. Men der er en ting, du kan gøre for mig, for at vi kan blive venner. Og hvad er det så? Hent nogle pop-tarts til mig. Okay, jeg henter din pop-tarts. Her er din pop-tarts, Thomas. Okay, lad mig så undersøge det her. Der er en pop-tarts her. Doc, kom her. Hvad er der, Thomas? Tja, du har ikke givet mig pop-tarts. Du har bare givet mig en tom æske, som siger pop-tarts. Så du har bare ødelagt min fødselsdag i dag. Jamen, jeg kunne ikke finde på noget andet. Jeg kan ikke modstå pop-tarts, fordi de stinker. Det skulle du ikke have sagt, Doc. Og du har nu ødelagt min fødselsdag. Så det betyder, at jeg skal myrde dig. Og jeg tror lidt maskingevær frem. Nej, ikke gør det! Se her! Puff! Ha! Det er bare et Lego maskingevær! Det kan ikke engang skyde! Ups. Det er det forkerte. Jeg må hellere trylle lidt andet frem. Se her! Puff! Nej! Det må du ikke gøre! Please! Nej! Haha! Farvel, Doc! Ja, det er hvad der sker, hvis du ødelægger min fødselsdag. Og husk, skriv i kommentaren, tillykke med min fødselsdag. Og nu skyder jeg dig.